EPA/Julien Vernant foto. Julien Vernant. Alle i EU må forberede sig endnu mere på, at forhandlingerne om den britiske exit kan ende uden nogen aftale. Det er meldingen fra EU-lederne fredag på deres topmøde i Bruxelles. EU-toppen opfordrer således medlemslande, EU's institutioner og interessenter til at optrappe deres forberedelser for alle udfald af exit-forhandlingerne, hedder det i konklusionerne fra topmødet. Det er første gang, at EU-toppen går ud og advarer alle om, at Brexit-forhandlingerne kan ende uden nogen aftale mellem EU og Storbritannien. Advarslen kommer, fordi EU er dybt bekymret over, at forhandlingerne reelt ikke er kommet nogen vegne siden topmødet i marts. Derfor har lederne af de 27 lande, der bliver i EU, besluttet at lægge ekstra pres på briterne med en klar advarsel om, at det hele stadig kan brase sammen. EU-præsident Donald Tusk siger, at der udestår masser af arbejde med den britiske exit. Og det er endda den sværeste del af arbejdet, der udestår. Det er sidste udkald til at lægge kortene på bordet, siger han. Også EU's chefforhandler, Michel Barnier, advarer fredag om, at der stadig er store og alvorlige uenigheder i forhandlingerne. Vi ønsker en aftale. Vi arbejder på en aftale. Tiden er knap, siger Barnier fredag ved ankomsten til topmødet. Den britiske premierminister, Theresa May, har fredag forladt Bruxelles, hvor de 27 andre EU-lande fortsætter topmødet med Brexit og euroen på dagsordenen. Forhandlingerne om Storbritanniens exit er forsinket af intern uenighed i den britiske regering. Men premierministeren vil i juli komme med en hvidbog med det britiske syn på vejen videre og frem. Vi er klar til at intensivere og sætte mere fart på forhandlingerne, sagde Theresa May, inden hun forlod topmødet. Både EU-lederne og Michel Barnier efterlyser især fremskridt i forhandlingerne om fremtidens forhold på grænsen mellem Irland og det britiske Nordirland. Tempoet skal også op i forhandlingerne om rammen for det fremtidige forhold, står der i topmødets konklusioner. Det kræver mere klarhed såvel som realistiske og brugbare forslag fra Storbritannien, lyder det fra EU-lederne. Storbritannien forlader efter planen EU fredag den 29. marts 2019 ved midnat. Det er om blot 9 måneder. / Ritzau /